Tak for alle jeres likes, både til min side, men også til mine billeder, jeg har lagt op. I har været super søde til at dele mine ting og til at sende nogle likes til alle mine billeder. Så det skal I have tak for. Både på Facebook-siden og på Instagram-siden. Så tak for alle jeres likes. Det betyder rigtig meget. I morgen skal jeg et smut til Lyngby Stadion, hvor jeg får lov at lave lidt freelance-arbejde for Lyngby Boldklub. Det er jo sådan, at de har en side, der hedder Lyngby Fans, både en Facebook- og en Instagram-side, hvor, ja, som navnet ligesom indikerer, handler det lidt om Lyngbys fans, og er ligesom et go-to-sted, hvis man er Lyngby-fan. Det er bare sådan, at mange af de billeder, man tager til sådan en fodboldkamp, det tit er spillerne inde på banen. Og jeg skal prøve i morgen at vende kameraet væk fra banen og ud mod fansene, og se om jeg kan fange noget af stemningen ude på tribunen. Så det bliver jo rigtig spændende. Jeg er så dog lidt her dagen før begyndt at blive en lille smule nervøs, fordi det er ved at gå op for mig, at i morgen skal jeg stå sammen med en masse pressefotografer, som selvfølgelig har en del rutine og har en del interne kodex for, hvordan sådan en kamp den bliver afviklet. Allerede på udstyrssiden kommer jeg jo nok lidt til kort. De fleste af de her fotografer, de kommer med nogle lange telelinser. Jeg har tænkt mig at angribe tribunen i morgen med den her 50 mm, som jo helt sikkert kommer til at gøre, at jeg skiller mig en del ud. Men må det ikke, at det lykkes. Jeg har i hvert fald tænkt mig at gøre, hvad jeg kan for at tage nogle billeder og fange stemningen ude på tribunen. Om ikke andet, så hopper jeg over hegnet og går op på tribunen og kommer lidt tættere på, hvis det er det, der skal til. Men følg med i morgen, hvor jeg holder jer opdateret på, hvordan det går. Forhåbentlig har jeg ikke gået i vejen for nogle pressefotografer endnu, men følg med i morgen. Hej!